Goddag. Vi bringer så her en særlig meddelelse. Vi stiller nemlig op til valget under navnet Strammere Kurs, fordi vi synes, at kursen er stram, men skal være strammere. Vi har nogle slogans, som for eksempel: få som du fortjener, din karriere i ruiner, støt de danske arkæologer. Og sådan nogle ting som øje for øje, gøjt for gøjt. Støt den københavnske ballekonflikt. Det forholder sig sådan, at folk de bliver skudt hver dag i ballen. Og det vil vi gerne støtte i Strammere Kurs. Så skynd dig at blive medlem og støt den Strammere Kurs.